Mens der altså er premiere over hele landet i aften, så fik de to, vi nu skal møde, lov til at se filmen allerede i går. De er nemlig en helt særlig slags fans. I halvandet år har de rejst rundt i det meste af verden for at finde alle de steder, hvor de gamle Star Wars-film er blevet optaget. Der er feriebilleder på skærmen hjemme hos Line Rosted og Nikke Topgaard. Det er sjovt, der hele tiden er for koldt eller for varmt derovre, ja. Men det er ikke billeder af den slags, vi andre har med hjem fra ferie. I ligner ikke helt almindelige turister? Nej, det kan man ikke kalde os. Så hvad er I så? Jamen, jeg er en Jedi, der hedder Anakin, og det er så Padme, som er min kæreste. Ja, de er også kærester i filmen. De har været verden rundt på 6 rejser til 3 kontinenter for at lede efter alle de steder, hvor de 6 første Star Wars-film er blevet optaget. Vi er nu i den vestlige del af Tunesien, og her midt ude i ingenting står Star Wars-kulissen her stadig. Øverst ses den originale film. Under den er det Line og Nikis optagelser fra Tunesien. Her er de rejst videre til Death Valley i Californien. Det er heldigt, at man stadig kan kende det hele, fordi det er faktisk bare store mudderbakker, der er tørret ind, som former alle de her bunker over det hele. Der mangler faktisk bare lige Jabba's palads. Og her er de på vej til Comosøen i Italien. Man forstår godt, hvorfor de har valgt det her sted, fordi det er virkelig et af de mest idylliske steder, jeg nogensinde har været. Nikki og Line bruger her en drone for at genskabe den samme høje kameravinkel, der blev anvendt i filmen. Men selvom de har brugt halvandet år og mere end 100.000 kroner, så vil de ikke kalde sig selv for nørder, blot meget dedikerede fans. Jeg tror ikke, der er så mange mennesker, der går op i det på den måde, vi gør. Altså at tage ud og vandre igennem en ørken i 2 dage for at finde et eller andet sted. Altså der var ikke nogen andre turister. De steder, vi i hvert fald fandt, de fleste af dem i hvert fald. Vi er også ekstreme. Ja, altså vi vil godt finde det hele, og ikke kun det, der var nemt tilgængeligt. Efter 4 måneders redigering ligger det timelange program nu på YouTube. Line Rosted har filmet, når hun da ikke har sat kameraet på stativ for at optræde som Padme, dronningen fra planeten Naboo. Der er ikke nogen opskrift på, hvordan man finder de rigtige steder, så hvordan er oplevelsen, når det lykkes? Helt vildt. Altså, man bliver overvældet af en masse følelser, for mit vedkommende i hvert fald. At finde det sted, som man har kigget på i en film, det føles så godt. Det kommer an på, hvor længe vi har let efter det også. Ja, også det. Og skal man leve sig helt ind i det intergalaktiske eventyr, så kræver det de rette kostymer. Altså når vi står ude på de her locations, ikke? Når man samtidig står med tøjet på, ikke? Så føler man virkelig, man føler sig en del af universet pludselig. De obligatoriske lyssværer kræver, sammen med det specielle tøj, at man, når man er på jagt efter de mange filmlocations, ikke er alt for generet. Ja. Altså, så måske det der, det er sådan lidt mere, der kan man være lidt mere blufærdig omkring. Men det her, nej, jeg synes kun, det ser fedt ud. Jeg vil ønske, jeg kunne gå i det til hver dag. Det kan det tillade samfundet nok ikke. Nej, de kigger lidt. På TV2.dk der har vi lavet en stor Star Wars-quiz, hvor du kan teste din viden og udfordre dine venner eller familie. Og du skal nok lade være med at udfordre Nikki og Line.